respiration og fotosyntese. Sådan kan celler lave og bruge energi. Når dyr, f.eks. en kanin eller et menneske, spiser og trækker vejret, får vores celler energi, som kan bruges til, at vi kan vokse, blive stærkere og holde kroppen i gang. Men hvad sker der egentlig i vores celler, der gør det muligt? Og planter spiser jo slet ikke, men vokser alligevel. Hvordan kan det egentlig lade sig gøre? Som du måske ved, består både dyr og planter af millioner af celler, og det er i cellerne, at energien bliver lavet og brugt. Der er forskel på dyreceller og planteceller, men de har også ting til fælles. Begge typer af celler indeholder mange forskellige strukturer, som har forskellige opgaver i cellen. En af de strukturer er mitokondrier, som findes i både dyreceller og planteceller. Derudover har planteceller en cellevæg og grønkorn. Mitokondrierne og grønkornene har en vigtig betydning for energien i cellen. Først tager vi et kig på respirationen. Både dyreceller og planteceller laver energi gennem den proces, vi kalder respiration. Det sker i cellernes mitokondrier, som er lidt ligesom små energifabrikker. Når der skal laves respiration, har cellerne brug for 2 ingredienser, nemlig sukker og ilt. Ligesom du er nødt til at spise mad og trække vejret. Dyrecellerne får sukker fra den mad, dyrene spiser. Planterne spiser ikke ligesom dyr gør, og derfor bruger plantecellerne i stedet noget af det sukker, de selv danner. Men det kommer vi tilbage til. Når både sukker og ilt er til stede i en plantecelle eller en dyrecelle, kan der dannes energi. Den energi hedder også ATP. Udover energi dannes der også 2 andre ting, nemlig vand og CO2. Og hvis du tager din hånd op foran din mund og ånder på den, så kan du faktisk mærke, at hånden bliver lidt fugtig. Det skyldes det vand, som dannes ved respiration. Nu tager vi et kig på fotosyntesen. Du lærte før, at både planteceller og dyreceller laver energi gennem respiration. Du lærte også, at plantecellerne bruger det sukker, de selv laver. Men hvordan laver planterne sukker? Det gør de ved hjælp af en proces, som kun planter kan lave, nemlig fotosyntese. Fotosyntesen sker i plantecellernes grønkorn. Grønkorn er, som du måske kan høre på navnet, grønne, og det er dem, der gør planter grønne. Ingredienserne til fotosyntese er vand og CO2. Derudover skal plantecellerne også bruge lysenergi. Den lysenergi får de oftest fra solen. Du har helt sikkert set, hvordan græs for eksempel bliver helt gult og vissent, hvis der har stået noget på det længe, og det derfor ikke har fået sollys. Det er altså fordi græsset ikke har fået energi fra solen til at lave fotosyntese. Når vand og CO2 er til stede, og der er lys, dannes der sukker og ilt ved hjælp af fotosyntesen. Lad os prøve at skrive ingredienserne og det, der bliver dannet op for de 2 processer. Hvad var ingredienserne til respiration? Tænk på de ting, du selv har brug for. Du har brug for sukker og ilt. Og hvad kom der ud af respirationen? Vand, CO2 og energi. Og hvad var ingredienserne til fotosyntese? Tænk på de 3 ting, som planter har brug for at kunne overleve. Vand, CO2 og lysenergi. Og hvad kom der ud af fotosyntesen? Sukker og ilt. Kan du se noget spændende, når du kigger på de 2 processer, altså respirationen og fotosyntesen? Ingredienserne til respiration er det, der kommer ud af fotosyntesen. Og
Ingredienserne til fotosyntese er det, der kommer ud af respirationen. De 2 processer er nemlig modsatrettede. Det er da smart. Lad os tage et kig på, hvad du nu har lært. Der er 2 processer, du skal kende. Respiration og fotosyntese. Hvem kan lave respiration? Det kan både dyr og planter. Hvem kan lave fotosyntese? Det er planter, der kan det. Hvor i cellerne sker de 2 processer? Respirationen foregår i cellernes mitokondrier, og fotosyntesen foregår i cellernes grønkorn. Hvad skal der bruges? Respirationen kræver sukker og ilt. Fotosyntesen kræver vand, CO2 og lysenergi. Og hvad bliver der dannet ud af de 2 processer? Respirationen danner vand, CO2 og energi, og fotosyntesen danner sukker og ilt. Nu ved du, hvordan celler får energi til at udføre deres forskellige arbejdsopgaver og holde planter og dyr i live.